Mayonnaise. Den bliver bare lavet i et højt glas med en stavblender, og ja, den tager under 1 minut at lave, så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Til den her opskrift, der skal jeg bruge et helt æg, smagsneutral olie, salt. Jeg bruger sød sennep, men du kan også sagtens bruge Dijon eller anden, og noget æbleeddike. Og det er faktisk bare det. Det er dog vigtigt, at din stavblender passer ned i et højt glas. Du kan ikke lave det i en stor, dyb skål. Det skal helst være et højt glas for at kan opnå den her lækre mayo. Og det er altså bare at komme noget salt i. Og jeg sørger for ligesom at komme det oven på æggeblommen. Fordi så kommer den til at danne en form for skal rundt om. Og så er æggeblommen lidt mere koncentreret til det samme sted, når jeg stikker min stavblender nedover. Så noget sød sennep. Og mængder og så videre, de står nede i beskrivelsesboksen samt opskriften inde på min blog. Og det er jo op til jer, hvor meget sennep, eddike og salt i det hele. Det er bare at smage den godt til. Men jeg kommer faktisk alt i til at starte med, så smager den tilbage efter. Og syre og salt hjælper med at ødelægge overfladen på æggeblommen, og samtidig hjælper den med at binde meget bedre. Så i med al den olie. Jeg ved ikke, om I kan se det på kameraet, men nu har salten ligesom dannet en form for skjold rundt om æggeblommen. Så er det bare i med stavblenderen ned over æggeblommen. Og så er der simpelthen mayonnaise. Jeg ved ikke, om I så det, men jeg startede lige med at holde den nede i bunden i et par sekunder, før jeg begyndte at køre den lige så stille opad. Og bum, så står der altså en lækker mayo. Udover den er lækker, så kan den altså også holde sig i en god uges tid i køleskabet i sådan en lufttæt beholder eller patent glas. Så det kan nemt forberedes i forvejen, hvis man lige skal til at have en grillaften med vennerne. Og så en helt almindelig mayo her. Den er altså super lækker i en burger, i en sandwich, som dip til fritter, kartofler, hvad I har lyst til. Og I kan også sagtens bruge den som base til en kartoffelsalatrør med lidt mere sennep, noget creme fraiche, løg og andet lækkert. Sådan der, det er opskriften på min super nemme mayo på ingen tid. Jeg håber, I nyder opskriften, og så håber jeg at se alle sammen igen snart. Hej hej!